Det her, det er vores Vacuum Toller toiletvogn. Det er en toiletvogn, hvor der er 6 toiletter på hver side. Der er håndvask, så man kan gå hen og vaske fingre. Der er en tank i den, så den kan klare en hel dags toiletbesøg med vand, med spildevand. Vi kan lige se toilet. Toilettet, det er et vakuumtoilet. Et vakuumtoilet, det er et toilet, der kun bruger 36 centiliter vand. 36 centiliter vand kontra et almindeligt toilet, som der bruger 10 liter vand ved et besøg. Det er en besparelse på 98% i vand. I se toilettet. Selve toilettet, jamen der er en toiletpapir, holder med 700 meter toiletpapir. Der er et toilet her, og i toilettet, jamen der er 2 dysser. De dysser, de bliver brugt til at skylle ned af sideren, hvis ikke man har ramt helt rigtigt første gang. Ligeledes er der en sæbedispenser herovre, så at man kan få spritte hænderne af, inden man går. Vil man have vasket hænderne, jamen så er det udenfor. Og det giver en rigtig, rigtig god logistik. Så når man tænker på at have en høj kapacitet, her har du 6 toiletter, hvor der er 6 toiletter igen på den anden side. Det vil sige, at du har 12 køer ind til vognen. 12 køer, hvor folk de venter på at stå i toilet. Det kan ikke give en højere kapacitet, og du kan se selve vognen og køen fra 100 meters afstand, hvor der er lys over døren, som de er grønne eller de er røde. Så det er den perfekte toiletvogn til et kæmpe behov. Her er teknikrummet til vognen. Herinde i kan du se en vakuumpump. Hvis det er sådan, at du ikke vil bruge tanken, så kan du tilslutte den direkte. Og det vil sige sig, at selve strømstikket, det skal op igennem gulvet. Det skal ind i vognen. Ligeledes, så har vi faktisk en slamsuger, der ligger her, hvor vi kan trække slangen ud og gøre alle toiletterne rent. Det betyder meget, hvis der er en, der hælder en flaske i toilettet eller et tomme glas og så videre, at man har en slamsuger, som ikke skal stå med fingrene i det. Ligeledes er der en slanghæle, så man kan spule hele vognen på alle toiletter. Så for rengøring, der kan det ikke gøres mere enkelt.